Is this thing on? Word. De benytter sig af salgskonceptet, da de kun tænker på pengene og ikke på, hvordan man skal markedsføre deres produkt. Deres mål er at skabe stort overskud igennem stort salgsvolumen. Det vil sige, at ved at de bruger salgskonceptet, går de ind i en aggressiv markedsføringskampagne, hvor de går ind på at sælge deres produkt, og så først bagefter går de faktisk ind, hvordan de skal markedsføre deres produkt, hvem det er, de skal sælge det til. For eksempel så er de uenige om, at de for eksempel nogle af dem vil sælge dem til TDC, for eksempel til de specielle butikker, og andre vil sælge dem bare i dansk supermarked. Og det er sådan lidt et dumt sted, de har havnet der, at først så går de ind i salgskonceptet, og så går vi lige over til markedsføringskonceptet, fordi vi ved faktisk ikke, hvordan vi markedsfører vores produkter og sådan noget. Og det synes jeg er sådan lidt dumt. Hvis nu, altså hvad der godt kan påvirke selve mobilpittens priser, det er sådan noget som mobilprisen. Altså selve mobilen, den er meget afhængig af, eller mobilpitten er meget afhængig af, hvad mobilen den kan og gøre sådan noget, hvor mange de sælger dem. Og hvis mobilprisen den stiger, så vil der være færre potentielle kunder til at købe mobilpitten. Og derimod, hvis mobilprisen den falder, så vil der være flere potentielle kunder til at købe mobilpitten. Det vil sige, at jo lavere mobilprisen den er, jo flere kunder vil være. Og det vil jo være rigtig godt for deres mobilpit. Og dermed så kan de også øge produktionen altså hele tiden. Og så altså folk de tænker også, og ved du hvad, alle de der ledninger der, de gør sgu ikke noget, lige snart jeg har min super smarte mobilpit der. Og det vil faktisk sige, at mobilpitten den er egentlig afhængig af mobilmarkedet på en vis måde. Altså, selvfølgelig er der mange, der har en mobil stadigvæk, eller selvom det er, at de ikke køber en ny, men de får jo hele tiden nye kunder, når folk køber en mobil. Ja. Så alder og køn, det er ikke så relevant for målgruppen, men derimod er det familiens størrelse, der er relevant. Det vil sige, at hvis man måske kun er en familie på 1 eller 2, så er der måske ikke så stort behov for den, da ting ikke ligger og flyder rundt omkring, som på samme måde som hvis, lad os sige, der var 4 eller 5 børn i familien. Og så måske lidt mere relevante for ordensmennesker, da det sørger for, at opladeren ikke ligger og ruder, og mobilen ligger på gulvet, når man kommer gående. Det er ligesom de psykografiske kriterier. Det er jo, at den henvender sig til den livsstil, altså den type folk, der har den livsstil, at de gerne vil have orden i tingene, i stedet for at have, at det ligger og flyder og sådan noget. Ja, og værdikæden. Simpelthen vores analyse af værdikæden viser, at deres indgående logistik, altså selve den måde, de får varen på, og den måde, som de får råvarerne på og sådan noget, og deres produktion, altså den måde, de producerer deres varer på, blandt andet hvad de producerer i Kina og sådan noget, det er simpelthen bare godkendt, fordi at den er ikke sådan, altså jeg ved ikke, om man kan kalde den sindssyg, fantastisk god eller sådan noget, men den er i hvert fald godkendt, da de får varen billigt, og den er af kvalitet, i hvert fald god kvalitet. Men deres udgående logistik, tværtimod, den er ikke godkendt, fordi det fungerer ikke særlig godt. Den måde, de får varen ud til, altså, de ved simpelthen ikke, først så ved de ikke, får de en masse mobilpils, de ved ikke, hvordan de skal få dem ud til producenterne, de har ikke nogen aftaler. De får bare nogle papstandere, som de bare skal have ud i butikkerne og sådan noget, og det holder bare ikke. Så er der deres marketing, altså den måde de sælger de gerne vil sælge deres varer på, den holder heller ikke, fordi de har ikke en skid forstand på, hvordan det er, at de gerne vil sælge den. De ved ikke, hvor de vil sælge den, og de ved ikke, hvad de skal gøre for at sælge den. Altså, de tænker, om vi ringer sgu bare lige til nogle af de der TDC og dansk supermarked og sådan noget, og så finder vi ud af, hvordan vi kan sælge den. Men ved du hvad, kære ven, så nemt er det sgu ikke. Der skal man have en indgående aftale, og det skal være, før du går ind i selve produktionen, altså før du egentlig begynder at producere produkter, så skal du have en idé om, hvordan du egentlig kommer til at sælge det her produkt. Og deres service, jamen altså, deres service fungerer ikke, altså det er jo ikke fordi, de har noget service sådan, de har ikke nogen call-central, som du lige kan kalde til, hvis du har nogle problemer med produkter eller sådan noget. De har godt nok, altså det eneste service, man kan sige, de har, det er, at de har på standarden, der har de en altså sådan en, hvor man kan se, hvordan man egentlig bruger sådan en, og
hvad man skal have, og hvilke mobiler de fungerer til, for eksempel. Ja, så det er deres værdikædeanalyse, eller vores værdikæde. Okay, altså så selve planlægningen for deres produkt, det har ikke været særlig godt, da de er 3 chefer, som ikke har haft nogen planlægning fra starten. Der er ikke rigtig et overhoved, der ligesom skal sige, hvordan tingene skal fungere. De har ligesom hver deres måde, de ligesom har en idé, de mener, det her skal gøres på. Og det skaber en helvedes masse problemer længere hen. Og det ser du også i videoen, at de brokker sig til hinanden og ikke kan blive enige om, hvad de skal gøre af det egentlig. Den ene vil gerne have den i supermarkedet, og den anden vil gerne have det ind til et telemarked. Ja, så er der en, der bare helt går udenfor, og det er jo også lidt dumt, hvis han nu har en eller anden idé om, hvordan han gerne vil have det jo. Nå. Og det problem lidt med, at de er så, man kan sige på en måde, at de er så forskellige. Altså ham den ene, Dario-fyren der, han vil jo bare gerne lave nogle penge og bruge nogle penge og kræfte med nye penge og biler og det hele. Altså i stedet for overhovedet at sætte sig ned og snakke med dem og stille og roligt, og hvordan skal vi gøre det her? Og det er jo det med, at når de bruger så meget tid på at diskutere med hinanden og sådan noget, den kunne de have brugt positivt på at finde ud af, hvordan er det egentlig, vi skal gøre det her. Og det viser også igen, at de ikke er erfarne nok i forhold til, hvad de egentlig har begivet sig ud med. Og det de gør i starten, det siger ham der eksperten der også. Altså det de gør i starten med at de bestiller en helvedes masse mobilpæs, altså 51.000 et eller andet mobilpæs, uden overhovedet at vide om deres produkt kan sælges. Altså det er jo fuldstændig hul i hovedet jo. Altså, måske har startet lidt mere roligt ud. Ja, nemlig måske bestille et par stykker og få dem ud til en både specialbutikkerne og dansk supermarked og sådan noget, lige så de kan få dem i hænderne, lige tjekke, er det her en god vare egentlig, kan vi sælge den? Og så får de jo en idé om, det går sgu meget godt det her, og så kan de jo bestille lidt nogle flere. Det er jo ikke særlig svært, hvis der nu går en uge, inden der kommer nogle nye. Det gør jo ikke noget i forhold til, hvor mange penge du mister ved at bestille så mange. Og ham der, han gør også noget lidt dumt. Altså, det kan godt være, det ikke måske påvirker så meget som firmaet, som det gør som ham. Men det er stadig, det viser, at han ikke har særlig meget overskud, eller styr på økonomien. Han har ikke særlig meget styr på økonomien, fordi det første han gør efter de har solgt, jeg tror de har solgt et par tusind eller sådan noget andet, og så de har jo stadig minus på kontoen, hvis man siger sådan, men han tror, at han har tjent en masse penge, og så går han lige ud og køber en ny Mercedes og sådan noget, og den koster jo altså meget mere end det han har tjent jo indtil videre jo, eller han tror han har tjent, og det er sådan lidt, det giver også lidt amatøragtigt, altså man føler lidt, at han tror bare, at han kan bare lige bestille nogle ting, og så kan han sælge dem, og så så har han millionær. Jeg tror, at de her produkter ligesom er udvidet fuldstændig efter, at de har forsolgt det marked der, de er henne. Så produkter er helt i top lige pludselig. Og det kunne jo også godt have blevet et rigtig godt produkt, hvis de havde fokuseret mere på det. Gjort det ordentligt, så kunne de faktisk tjene en helvedes masse penge. Men det grund til, at de ikke, det ikke går godt, det er jo fordi, de simpelthen ikke, de ved ikke, hvordan de skal gøre. Nej, de har ikke... Og hvis man siger nu her, så kan de heller ikke komme til at gøre det nu her, fordi altså nu er der rigtig mange, der har begyndt at lave dem. Og der er jo mange, der er succesfulde nu her. Og det er jo som regel nogle firmaer, så har de måske haft flere firmaer i forvejen, så de ved, hvilke fejl de har lavet. Og så kan de simpelthen bare lære dem. Og så laver de en succesfuld, hvor jeg tror, dem der, det er jo dem laver mobilpætterne. Det er sådan nogle amatører, som der ikke ved, hvordan de egentlig... De ser altså arbejde op for at gå ind i med et produkt, de egentlig ikke ved, hvad de skal gøre ved. Ja. Om det bliver populært produkt eller ej. Ja, det er sådan lidt deres fejl, hvis man kan sige sådan. At de er udvidende om, hvad det er, man skal gøre. Yep. Så siger vi bare slut her.